Søren, du har fucking ikke engang noget koldt og læskende at drikke, når det er, man gerne vil have noget koldt og læskende. Man kommer en lørdag for at lave det fucking lortet. Jeg har sat koldt vand over. Koldt vand? Jeg skal sgu have noget med smag, for helvede. Jeg kan lave en kop kaffe. Hvorfor har du ikke gået i gang med at bygge rammen? Den, se, prøv at se, den lader jeg mærke til. Men du går i gang med hylden før. Man laver rammen først. Man bygger rammen, så laver man hylden. Læs, hvad der står. Nu læser vi det. Nej, ikke vi. Du gør. Læs. Og så ser vi på det. Tag den medfølgende svenskcyklen. Ja. Svenskcyklen. Ja, tag den. Har du svenskeren? Er der svenskeren? Det her. Der er en hammer her. Hvad er det her? Det er ingen svenskeren. Nej, det er en hæfte. Der er en hammer. Hold tænkt den kassen. Søren, for helvede, jeg bruger hele dagen på det her, og jeg skal have været til motocross. Jeg skulle have været ude. Har du tænkt den kassen? Er det her? Jeg kan godt kigge den. Så skal vi læse videre. Der skal vi bruge den her. Det var den, jeg tænkte på, men det er først i 4. Så? Ja. Søren, hvad fuck er det her? Se her. Hvorfor har du sådan en pistol med? Det har jeg ikke noget med. Hvad er det der? Er det en joke, det her, du har gang i? Det er ikke en joke. Det er ikke en joke. Jeg svæver. Hold nu kæft, mand. Men det er så typisk dig. Jeg kommer hjem, jeg skal arbejde, jeg skal pumpe, jeg skal fucking slæbe det op af din lille opgang. Man skal... Hvad er det der? Troels. Hvad er det andet? Ja, det ved jeg ikke. Ja, der står spil af mig. Spil, afspil mig. Så afspil. Så tryk. Jeg spiller et spil. Lille de lever vandet under vandet, siger de moderne, de negerer møblerne. De er dog, så står på ingen anden. Reglerne er enkle. En måtte tage med stålen og skytte den andre. Det er en dag sættet at montere på gylla. Liv eller dø. Målet er dit. Hvad siger han? Er det noget idiotisk? Det er sådan noget med, at man kan åbenbart kun lave den her bogreol, hvis der er en af os, tager revolveren og skyder den af den. Det er dumt. Det er dumt! Er det ikke? Oh, for der er ikke nogen her, der skal skydes. Ingen skal skydes. Vel? Nej, det er der ikke. Hey! Troels. Tag det roligt. Troels. Jeg er rolig! Jeg er fucking rolig! Træk vejret. Kig på mig. Fuck nu af. Træk vejret. Fuck af. Fuck af. Troels. Det er så fucking typisk dig. Så kommer jeg herhjem, jeg slæber dine fucking IKEA-møbler herop. Og så er det fandme, hvis der er nogen, der skal skydes over det her, så er det fucking dig, okay? Ingen. Så kommer jeg herop, og så skal jeg kraftedme. Fuck af, Søren, okay? Fuck af, Søren! Nej. Vi slår mig. Nej! Det er fucking svin! Nej. Gå ned på knæ, Troels! Lad mig sige dig undskyld, du er klar til at skyde mig! Undskyld, nej! Du er klar til at fucking dræbe mig! Nej! 3! Nej! 2! Nej, ikke gør det! 1! Hvad fanden? Fucking husk at afsikre! Sagt det dernede, så er der stadig ikke zero, så jeg røg lige i kiosken og købte en Pepsi Max. Søren! Søren! Hvad sker der?